hej. Ja, du har rigtig 50'erne hat. Ja. Det er jo ikke noget problem for jer. Det sagde jeg også til min far. Jamen, I har jo tøjet hængende i skabet, ikke? Og dengang, ikke også? Jeg har fundet nogle bukser med opslag. Ja, det var nemlig det med opslag. Ja. Ja. Ej, ja, hvor fint. Ja. Hun er syg. Det kan hverken sige noget, eller... Hun har ondt i halsen. Sej, man. Hvad er det for en pilot, jeg har? Du har? Vil du have æblejuice i stedet for? Det er fra hus. Okay. De er også meget billige. Det ser jo godt ud. I har også været omkring... En Jeg har en masse mad her, der er nogle pålægsfade på bordene, men vi bliver altså nødt til lige at rotere lidt rundt, fordi jeg tror, det bliver lidt meget, hvis det er, I alle sammen skal herind og tage jeres, ikke? Så I må lige råbe højt, hvis der er noget, I mangler. Ja, det tror jeg egentlig lige er det første, jeg lige vil sige, men tusind tak, fordi I vil komme. Jo, tak. Og velkommen. Der er æg og bacon her. Jeg ved ikke, hvad jeg vil starte ud til. Og der er pizza og ost på bordene. Så er der frugt og grønt herude. Vi har æg og bacon, så bliver det altså, så må I lige have det der. Det er lidt svært at sende rundt. Det her. Så er det dit fødselsdag. Hvem er det her fødselsdag? Nej, du skal lige drikke vand, og så fortæller. Hvor gammel er du? Ja. Hvor gammel er du så? Vi kan ikke høre. Ej. Så nåede du det famøse runde tal, de 30 år. Men hvad gør det? Du er jo stadigvæk ung og smuk. Ja. Vi glæder os til at fejre dagen med dig. Tak fordi du er præcis som du er. De kærligste fødselsdagshilsner. Andreas, Mikkel og Christine. Og Mikkel, han er blevet tillykke hjem fra mormor. Hvorfor skal man sige det? Jeg er ret spændt på det. Hvad står der? Der står også noget der. Hvad tror du, der står? Hvad står der? Sasha. Skal jeg jo pakkes ned? Nej, det skal bare stå. Måske kan vi stå et andet sted? Nej, du kan også holde det i hånden. Kære Sasha, vi ønsker dig hjerteligt tillykke med din 30. Håber du får en rigtig dejlig dag. Kærligst Jonas og Bettina. Og Jonas, han er her heller ikke i dag. Det er min fætter. Og min faste Bettina. Spændende. Så er man her. Det her der er rigtig mange børter i, kan jeg fornemme. Må jeg se? Ja, jeg prøver at tænke måske. Det er forsigtigt. Nå, der er måske ikke sådan nogle gør, du tænker på. Det er en bygskål. En masse her. Ja, der var en, der var på sådan en gavekort til creme de la creme. Eller tusind tak. Nej, ja.
Fælles Schmidt. Det er Fælles Schmidt. Nå, de laver cementfabrikker. Ja, de laver så ingen, eller de laver fabrikkerne. Fra Rosendagen. Hvor er så så glad. Er det ikke fint? Er det den sidste gave? Det var den sidste pakke. Det var også mange, ikke? Synes du ikke? Og må jeg godt gemme de der nøgler? Ja. Jeg synes godt nok, det var mange. Må jeg få nøglerne? Nå, men ved I hvad, så jeg kan godt blive Nå, så må jeg ikke beholde. Det er det nok. Hvad vil du have? Nå, så får du altså alt det her store. Fordi her er store. Ja. Hvad? Man får altid blandet sådan med dem, der skal åbne gaver. Frederik, altid tager han det. Hvad var han sagde? Ja, Nå, kan det altid være med. Hvis det går for langsomt, så hiver han sig. det er lige bare en time at pakke ud. Ja. Men alle sammen, prøv at høre her. Mange tak for gaverne. Det er jeg rigtig glad for. Og jeg vil altså også godt lige have lov til at sige rigtig mange tak for hjælpen til dig, Mie. Det var seriøst super lækkert. Mie, hun var her i går og fik hjulpet mig med rigtig mange ting. Og har ikke også sådan løbende hjulpet mig. Og det samme til dig, Stefan og Frederik også. Med hjælp til indkøbing også. Og få alle varme her hjem til mig. Det var også rigtig lækkert. Og så også min kære far, som har hjulpet med at få bordet op. Helt nede fra, altså helt op til 4. sal. Det kan altså godt være lidt hårdt. Og også fordi, at vi faktisk tilbød, at jeg kunne være hjemme hos jer, fordi vi pludselig var lidt mange mennesker. Men jeg besluttede mig så alligevel for at blive her. Og til Nantiar og Albert, fordi I har bagt lækre scones. Det var rigtig, rigtig lækkert. Tusind tak for det. Og også til dig, David. Tusind tak, fordi du også har været her. Det har jeg været rigtig, rigtig glad for. Mange tak, og tak fordi I kunne komme alle sammen. Og så er der altså hjemmebagt kransekage. Og der bliver også stillet sådan lidt en fødselsdagstærte fra. Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil have noget mere varmt at drikke, eller. Fordi så må I lige sige til, så må jeg lige få varmet noget vand. Og det sidste ting, ikke? Jeg har sådan et meget hvide vægge, så vi kan se, at jeg havde ønsket mig at få noget op på den væg her, ikke? Så det jeg rigtig godt kunne tænke mig, at I gjorde inden I går, det er at klaske noget farve på det her. Nej, ikke op på væggen. På lærerdom. Jeg tror, Sasha vil sige, at vi skal male væk. Så har jeg en egen minde, og jeg vil rigtig gerne have noget for alle sammen. Og det er bare altså, fantasien, der sætter grænser. Det kunne også. Nej. Emil må ikke være det. Ja, det ved det ikke endnu. Det må lige... En peberkværn. Bare lige at tænde en stjernekasse. De når at brænde ned før. Man skal tænde stjernekasser til at tænde stjernekasserne med. Skal vi ikke bare... Skal vi ikke gøre det så? Der er også lidt timing til at gøre. Så tag min hjerte der, ikke? Husk det der med i. Vi kan lige sådan nå, at de alle sammen brænder. Ja, nej, Så kan vi lige nå... pas på, der ikke går ild i de der jordbær. Ikke? Ja. Vi får lidt ildebrand. Nej, det er bare festligt. Tillykke, Sasha! Nej, hold da op, det skulle du da ikke have gjort, Sasha. Nej, det er godt. Men jeg kunne ikke lade være. Nej. Ja, så skulle du puste dem ud. Ja. Ja, nej. Skal du med hjem, Aka? Er du klar? Ja. Okay, skal vi lige filme det her. Så skal vi prøve at tage et billede.